der beat, but watch out for the feet. The score goes on repeat. Vi kommer til Norwegian Football League. Mund gaber, når I taber, vi så really efter aber. Se den energi, vi skaber, tager for jam, når I flaber. På siden har vi vores chiliers. De boldflipper med en 4 liters. Bacardi, på stort i so arty. Double back dab, smack that. Tester, vi går way back. 1866, ryg i så whack. Vi ser højt op, himmelbjerget kan ikke nå os. Du ser os kun på top. Top med bang, top med bjerget, top med ligaen, top med verden. Vi kommer til at mærke smerten. Jens Peter er navnet, jeg er den, jeres mødre har savnet. Hop ind i fuld sang og slik med klokker på én gang. Jeg har set jeres takeovers, jeg tror de skal makeovers. Fuck Signe Andreasen og fuck Ry. Hun er sikkert født i en sø, og hendes forældre bollet i hø. Gerda, du giver mig en hverdag, en der får færdig de gode dage. Din mad vil jeg aldrig smage, når du kigger op på mig, kan du kun se min hage. Fuck, han er for Ry, fordi Testrups han er en bedre måge. Og I kan bare våge på at konkurrere med hendes skrig, fordi hendes fugleklang gør os alle rig. Selvom I er pompøs, er I alle sammen arbejdsløs. Vi er stærkere end bananmand, og jeg vil være en fucking fan. Jeg er til tider hjemme, men jeg ved, at mine forældre er tilfredse. De skal i hvert fald ikke stresse. Jeg går ikke på lortery. I har været at ryge en fucking William Bry. Fuck William Bry. Fuck Ry. Fuck alle jeg taler Ry. Værste højskole i Jylland. Blah! Ry kommer til at vende sig om. Vi tager bolden ned, for vi gør det så godt.